Hej og velkommen. The Network forbinder førende jobportaler over hele verden. I dag dykker vi ned i Quatre Emploi og Le Figaro Emploi for at dele viden, du ikke finder på Google. Vores dagsorden. En oversigt over Frankrigs makroøkonomiske data. Et nærmere kig på Le Figaro Emploi and Quatre Emploi. Anbefalede produkter, præstationsanalyse og konkurrencelandskab. Landet. I 2024 præsenterede det franske arbejdsmarked en blanding af stabilitet og moderat vækst. En BNP-vækst ligger på 1,1%, inflationen på 2,4% og en arbejdsløshed på 7,4%. Frankrig tilbyder en kvalificeret arbejdsstyrke og et dynamisk økonomisk miljø, hvilket gør det til en konkurrencedygtig destination for global talenttiltrækning. Brands. Førende rekrutteringsløsninger som Quatre Emploi og Le Figaro Emploi giver uovertruffen adgang til toptalenter på tværs af forskellige sektorer i Frankrig. Quatre Emploi, en rekrutteringsekspert i over 30 år, er den førende jobportal for ledere og specialister i Frankrig og tiltrækker i gennemsnit 3,3 millioner unikke besøgende hver måned. Le Figaro Emploi derimod opfylder vores kunders behov for at nå ud til et bredere publikum og er problemfrit integreret i Figaro Groups økosystem, den førende nyheds- og informationsudbyder i Frankrig. Som et resultat drager Le Figaro Emploi fordel af Figaro Groups publikum og tiltrækker i gennemsnit over 4 millioner unikke besøgende hver måned. Vores tredje brand er Civadden, en CV-database, der samler CV'er fra mange forskellige platforme, herunder Quatre Emploi og Le Figaro Emploi. Produkterne: Quatre Emploi. Quatre Emploi tilbyder i øjeblikket tusindvis af jobopslag til rekruttering af funktionærprofiler sammen med CV-indsendelser, oprettelse af e-mailalarmer, rådgivningssektioner og mange andre tjenester for at holde kandidater engageret. Udover jobopslag kan rekruttere fremvise deres styrker på deres virksomhedsside, herunder medarbejderudtalelser, virksomhedsværdier og jobrollepræsentationer. Når vi taler om Le Figaro Emploi, er det vigtigt at understrege, at det har et bredt og generalistisk publikum. Mærket imødekommer rekrutteringsvirksomheders voksende behov for synlighed for at takle mangel på arbejdskraft i visse erhverv. Recruitere kan booste deres tilstedeværelse gennem brandindhold, medieindhold, displayannoncering, sociale netværk eller ved at offentliggøre deres jobopslag på jobtavlen. Næste produkt er CV-appen. Recruitere kan også direkte hente kandidater fra vores CV-database, som indeholder 3 millioner CV'er, inklusive både funktionær og blue-collar, og vokser med 120.000 nye CV'er hver måned. Det giver også recruitere mulighed for effektivt at finde både ledende og ikke-executive kandidater, understøttet af AI-drevne søgninger og jobkandidat-matching. Recruitere har direkte adgang til alle kandidaters kontaktoplysninger, en sand fordel for at fremskynde ansættelsesprocessen. Præstation og konkurrence. Med hensyn til ydeevne skiller Quatre Emploi sig ud som det førende private jobsted for ledere i Frankrig. Som et supplement til dette sikrer Le Figaro Emploi sin position som det tredje største jobsted i Frankrig og drager fordel af dets integration i det bredere Figaro Group økosystem. Desuden styrker Civadden CV-databasen rekrutteringsindsatsen, hvor en ud af hver anden rekrutteringsvirksomhed i Frankrig er afhængig af den for at finde toptalenter. Hvis du vil vide mere om Quatre Emploi og Le Figaro Emploi, bedes du kontakte landets The Network Partner. Tak fordi du så denne video.